Hej, mit navn er Bunk, og velkommen til endnu en video her på min kanal. I dag skal vi se på dyr, der er kloge. Her kan vi se en hund, der har tabt sin bold i vandet, og han vil gerne have den tilbage, men uden at blive våd. Her er en hund, som hjælper sin ejer med at parkere. Her er en mus, som spiller død for at undgå at blive spist af katten. Kraven her forstår, hvordan den får fat i sin godbid ved at få vandet til at stige ved at komme sten i de forskellige rør. Her er en hund, som slår sin ejer i kryds og bolle. Den her smarte ko har fundet ud af, hvordan den slipper ud af sit elektriske hegn. En dyrepasser havde glemt sin kost inde hos en chimpanse. Da han kommer tilbage for at hente den, får han sig noget af en overraskelse. Hunden her har et smart trick til at skaffe sig flere godbidder. Killingen her formår at stikke af fra sit bur, så den kan besøge sin gode ven.
Chimpansen her har forstået, hvordan den bruger Instagram. Tak fordi at du så med. Hvis du kunne lide den her video, må du meget gerne give den et like og abonnere på kanalen. Så vil jeg være rigtig taknemmelig. Vi ses i næste video. Hej hej.